Jeg hedder Tilde, og jeg er 33 år gammel. Jeg er producer og sangskriver og sanger. Jeg laver elektronisk musik, og så har jeg deltaget på Music to Business her i år. Tilde, hvad fik dig til at søge ind på Music to Business? Jamen det var nok det, at jeg faktisk har nogle år tilbage, der udgav jeg noget musik og havde en pladekontrakt og var igennem hele forløbet med at lave en CD og udgive en CD, promovere koncerter, interviews osv. Men det hele skete sådan meget hurtigt for mig, og jeg havde faktisk ikke ret meget forstand på musikbranchen, og jeg var ikke ret meget klar over, hvad det egentlig var, jeg lavede. Jeg havde heldigvis et pladeselskab, som var god til at lave nogle planer for mig osv., men jeg tænkte, at det var helt klart en god idé, at jeg selv var meget mere indover og selv var mere med på, hvad det egentlig drejer sig om, når man skal kunne klare sig i musikbranchen. Og hvad er så de tre sejeste ting i Music to Business? Jamen for det første så vil jeg nævne, at det har været rigtig, rigtig godt for mig at have et sted at høre til. Både i forhold til, at der jo er, vi er et stort hold, så der har været en hel masse mennesker, som har kunne følge mig, og som jeg også har kunne følge. Der er sket rigtig mange spændende ting i løbet af det her år. Og det er jo sådan, det forløber jo over et år, men der er jo plads til at lave andet ind imellem. Så det er sådan, det har været rart det der med at komme tilbage og følge med i alle de her historier, og selv kunne få sparring på det, man selv har gang i. Og så har vi jo haft en mentor hver især også, hvor der er blevet sat tid af til, at man sådan rigtig har kunne gå i dybden med de projekter og de idéer, man har fået sparring der også. Så det har været rigtig, rigtig dejligt. Som nummer to ting, der vil jeg nævne, at nogle af de her ting, vi har været inde på i løbet af det her år, er måske noget, der kan virke en lille bitte smule tørt, eller måske i den lidt mere kedelige ende, hvis man sådan er musiker og mere fokuseret på selve det at lave musikken. Men det er bare nogle ting, der er rigtig, rigtig vigtige, og så har det været rart at kunne, at der er nogen, der har tilrettelagt et forløb, hvor man ligesom kommer alle de her ting igennem. Man kan sådan læne sig lidt tilbage med en kop kaffe og sammen med en masse andre spændende mennesker, og så få serveret sådan noget som forretningsplan og strategier bag brands og kommunikation og så videre. Bare det her med, at man skal starte en virksomhed og skulle lave et budget og fundraising og alle mulige andre ting, som godt kan være lidt svære. Hvor skal man lige søge al den information hen? Det har været rigtig rart. Og som nummer tre ting, der vil jeg nævne, at der har været rigtig, vi er blevet præsenteret for en masse spændende personer, som enten selv har været musikere eller en vigtig del af branchen, og som har haft en masse erfaring. Og det har sådan været en god blanding af, at man har fået tingene på sådan mere teoretisk vis, men man har så også fået alle de her mere personlige historier omkring alle de ting, folk har været ude for, alle de oplevelser, de har haft. Og det har både været smadret skægt og smadret interessant. Så alle de her spændende personligheder, vi har fået lov til at møde og høre deres historier. Så Music to Business har været en form for øjenåbner for dig i forhold til? Ja, helt sikkert. Det er en god måde at lære branchen at kende indefra. Der er jo stor forskel på, hvordan musikbranchen ser ud, når man kigger på den som forbruger, når man kigger på den som værende en del af den. Og der må man også sige, at det udvikler sig så hurtigt. Der er sket mange ting. Der er ikke noget, der ligner det. Det er tilbage fra den tid, hvor jeg udgav noget musik i 2007-2008. Så det er også rigtig, rigtig fint at ligesom få præsenteret, hvordan ser tingene ud i dag. Tusind tak. Let's.